Anna Syberg, født Hansen, var datter af Mesterhuset og søster til Peter Hansen. Hun fik lov til at gå på teknisk skole i Forborg, da hendes far underviste der. I Mesterhuset blev Fred Syberg ansat som malersvend, og Anna og Fred Syberg blev forlovet. De var forlovet i en årrække, fordi Fred Syberg ikke havde råd til at gifte sig med Anna. Hun tog til København med sin gode veninde, Alhed Varberg, hvor de begge fik arbejde på den kongelige porcelænsfabrik. Derefter blev Anna og Fritz Syberg gift i 1894 og bosatte sig i et lejet hus i Svanninge. De var fattige, og Fritz Syberg har i sine erindringer skrevet om disse første hårde tider, hvor han en dag forsøgte at få Anna til at male ved at stille en kasse med hyacinter op for hende om morgenen, inden han drog hjemmefra. Om aftenen, da han kom hjem, var hun opløst af gråd og bad ham om aldrig at gøre det ved hende igen. På dette første billede, hyacinter, står der ude i siden med blyant, mit første forsøg i akvarel. Og selvom Anna Syberg anså det for et forsøg, så var det trods skitsens karakter stadig et færdigt billede. Fred Syberg vedblev at bakke Anna op og købte blandt andet farver til hende. Fred Syberg brugte Anna og børnene som motiv igen og igen. Derfor kan man følge Anna Sybergs træk fra ung kvinde og mor til moden kvinde på Fred Sybergs utallige portrætter af hende. Anna med sønnen Hans fra 1895, Moder og barn fra 1896 og Portræt af Anna Syberg fra 1910. Bysten af Anna Syberg modellerede Fred Syberg i ler i 1880'erne, og efter Annas død huggede deres ældste søn, Hans Syberg, som var blevet uddannet billedhugger, denne model i marmor. Trods den hastigt voksende børneflok lykkedes det Anna Syberg at skabe en del akvareller, mest af blomster og opstillinger, men også nogle ganske få personstudier. Barnepigen er det eneste portrætakvarel, som Forborg Museum ejer. Datteren Clara sidder hos barnepigen, og hun spræller og har blikket rettet mod beskueren, som er hendes mor, Anna Syberg. Man kan formode, at barnepigen på et tidspunkt er gået med den urolige Clara, og motivet med figurerne var forpasset. Opstillingen med hyacinterne i krukken på bordet ved vinduet kunne hun vende tilbage til. Det blev stående. Blomstermotiverne og opstillingerne var for kvinderne lettere at gå til. De var der også ind imellem husholdning, rengøring, madlavning, børnepasning. Man kan sige, at kvinderne malede det, der var inden for havegæret. Disse motiver var for den tids kvinder lettere at passe ind imellem de andre gøremål. Roser fra 1902 er et eksempel på en komposition, hvor Anna Syberg lader roserne vælte ud af billedet med en vildskab og samtidig med en ærbødighed og nøjsomhed over for det portrætterede. En hensyntagen til detaljen og udseendet af roserne, som fylder hele fladen på papiret ud. Lidt af den samme komposition genfinder man i Kaktus fra Botanisk Haves drivhus. Man formoder, at hun malede billedet, mens hun passede en udstilling i København for Fritz Syberg og hende selv. Hun har i et bevaret brev beskrevet, hvordan hun efter en søgen for at finde blomstrende planter, fandt en kaktus på vej i blomst i Botanisk Have og satte sig til at male den. Akvarellen indeholder en utrolig komposition. Det er som om billedet er vokset og vokset, og på et tidspunkt har hun nået kanten af papiret. Anna Syberg har fyldt hele papiret ud med portrætteringen, og beskrivelsen af kaktusen med dens blade og blomster med en detaljerigdom og nænsomhed overfor det beskrevne. Billedet er meget abstrakt, meget organisk og viser samtidig den ærbødighed og naturiagttagelse, som er kendetegnende for fynbomalernes værker. Det er en helt anden billedopbygning, hun bruger i provinsroser i en krukke, hvor hun lader en buket roser stå i en vase på en nærmere ubeskrevet baggrund.
Roserne er tunge og hænger. Det virker, som om de har stået der længe allerede. Måske havde Anna Syberg plukket dem tidligere, men har ikke kunnet komme i gang med akvarellen før. Roserne står der, og den diffuse baggrund er slet ikke så diffus, som den synes. Kigger man efter, opdager man, at hun med en tynd pensel har malet en gråblå skygge streg på det ellers hvide papir, og har beskrevet skyggerne fra et sprossevindue igennem et tyndt, florlet gardin, der blafrer i den milde sommerbrise. Helt enkelt har hun malet en blonde kant for neden, så enkelt og alligevel med så stor en teknisk snille mestrer hun akvarellen. Det tynde, lette gardin kommer til at stå i kontrast til de tunge roser, der er malet lag på lag i forskellige nuancer af rosa, lilla, selv Bordeaux findes i farvespektret. En akvarel med en komposition, som virker nok så banal, men i virkeligheden er lettere genial. Anna Syberg døjede hele livet med anfald af kraftige mavesmerter, som i periode lagde hende til sengs. Fra sygesengen er et lille opstillingsbillede, som er blevet til under en af de gange, hvor hun måtte lægge sig. Billedet er et stykke sygekultur, forstået på den måde, at det viser, hvad man kan have på sit bord, når man er sløj og må ligge i sengen. Hun har haft forskellige miksturer på sit sygebord, lidt citron og en krukke påskeliljeblad sat ind for at muntre hende op. Kompositionen inddrager sengegavlen i en skæv vinkel, så man ikke er i tvivl om, hvor hun har været under tilblivelsen af billedet. De gennemsigtige og transparente glas og mikstur, ligesom de sarte påskelilje, har måske givet en genklang i hende, fordi hun selv har følt sig gennemsigtig, sart og har været ved at komme sig efter sygdommen. Her i sengen har hun haft tid til at male og haft tid til at hengive sig til at studere de gennemsigtige flasker og glas. Tonerne er blå og grå og grøn, sarte og fine, fuld af liv. Dette billede er et af de billeder, som museet indkøbte inden åbningen i 1910. Museet og komiteen havde til Forbomuseums åbning købt 5 af Anna Sybergs akvareller, ligesom de havde købt 2 billeder af Johannes Larsens lillesøster, Christine Larsen, senere Svane, og Alhed Larsen, som er gift med Johannes Larsen. Dette dog under protest fra Jens Birkholm og Peter Hansen, som ikke ønskede kvinderne repræsenteret på museet. I 1910, efter indvielsen af Forborg Museum, tog Anna og Fritz Syberg til Italien med deres 6 børn og blev der indtil 1913. Under opholdet malede Anna fortsat, når der var tid og overskud til det. De billeder, hun frembragte under opholdet, ses at have en anden karakter end billederne produceret i Danmark. Det italienske akvarelpapir virker af en anden karakter, og farverne, hun har valgt at arbejde med, er også anderledes. Ligeledes er hendes malemåde ganske anderledes her end på de øvrige akvareller. Hendes malemåde og teknik virker hastigere og ikke så detaljeret, som om hun skulle skynde sig at gøre billederne færdige. Rødbeder, malet i Pisa, er sådan et billede, hvor rødderne på rødbederne er malet detaljeret, men undervejs i akvarellen er det, som om hun har fået travlt eller har ændret malestil. Baggrunden er meget diffus og virker hastigt malet med stribede farvestrøg. Hun har måske ville eksperimentere med teknikker og metoder, som hun har set hos andre kunstnere, men har ikke formået at opnå helt det ønskede resultat. Akvarellen Blåregn fra Pisa viser hendes tålmodighed og sans for detaljer. I venstre side af baggrunden er der manglende farvelægning, som måske er en del af kompositionen, eller også er hun aldrig blevet færdig med billedet. Der er det med Anne Sybergs akvareller. Man ved aldrig helt, om billedet er færdigt, eller om hun har efterladt det på et tidspunkt, hvor akvarellen godt kunne bære det. I dag har Anna Syberg sin egen køje på Forborg Museum, ikke mindst på grund af Mads Rasmussen. Anna døde i 1914 grundet en fejlslået gallestensoperation, og i 1915 blev der holdt en mindeudstilling efter hende. Mads Rasmussen, der selv lå syg på daværende tidspunkt, sendte en udsending afsted og fik indkøbt de mange akvareller af Anna Syberg. Derefter blev de stillet op i hans sygeværelse for at kunne muntre ham op.